Ja, jeg skal lige vise, hvordan man skifter blandingsbatteri i køkkenet. Det var så det nye bær, og det er det værktøj, man skal bruge. Ja, bombakkernøglen og skruetrækkeren, det fik jeg nok ikke rigtig brug for. Men altså 13-toppen, og så den der skiftnøgle. Og så skal man lukke for vandet. Og skal man så bruge den der 13 til at løsne selve vandhanen. Når man får den pillet af, så kan man hive vandhanen ovenud. Ja, der kommer åbenbart en lille pause i børnehanen. Der kan man lige se det. Der ligger så de nye dele. Der skal så en O-ring på. Og så skal... Det er faktisk magen til. Der skal en pakning på, så skal der den der plastik på. Og så skal man huske at rense det der er omkring det gamle hul. Fordi der har jo siddet og samlet sig noget igennem tiden. Det er lidt arbejdsomt jo, men det må man finde ud af jo. Ah, det er svært at få alle sammen af. Der man det nye og skruer slangerne på. Og det var faktisk den samme måde, som man afmonterede det gamle med, at man skulle bruge den der 13-top til at sætte den fast. Og så kan man tænde på vandet. Ja. Og så kan den dreje tuden. Og så kan opvaskebørsten lige hænge der.